Der er mange, der maler heroppe og arbejder med, sådan noget. Men vi står egentlig ikke så meget i kontakt med hinanden. Selv vi, der har været nede på akademiet eller uddannet os en vej eller anden, kommer ikke ret meget sammen. Ikke som andre steder, så vi kan tale om, kunst og diskutere problemer og sådan noget. Vi står for os selv og arbejder med, tingene. Sådan at når vi kommer udenlands og kommer med nogle af de gamle kammerater dernede, så kan vi næsten ikke følge med i diskussionen. Vi kan ikke forstå de ordvalg, de bruger. Folk er meget interesseret i kunst heroppe. Det kan man godt sige, men det er ikke nemt at leve som maler eller billedhugger. I ser måske ikke som billedhugger. Det er jeg sikker på. Det er meget svært. Fordi det er jo betydeligt nyere end noget andet sted. Hvis de skal vælge, så vil de muligvis helst have noget, der ligner så meget som muligt naturen. Man forsøger som alle andre maler på at undgå at gå på akkord. Men jeg bliver inspireret af naturen her. Jeg går ud og kigger, og så går jeg hjem og maler det, jeg har set. Måske har jeg skitset eller tegnet noget op, men ofte ikke. Jo, jeg tror folk kan godt følge med. Jeg tror, de vælger de billeder gennemgående, der er gode. Hvad landet gør for at støtte os og så videre, det har altså været meget ubetydeligt til. Det har det været. Vi har haft enkelte opgaver. Det har været kommunalt. Og Kunstfonden har lige været heroppe nu for at kigge på, hvad der kan laves, fordi der er været sendt ansøgning ind fra skoler og sådan, om at få noget på væggen, som man siger. Vi har jo en kunstforening her, som holder udstilling, og vi har sælmalerne og billedhuggerne haft udstillinger, og vi har så også udstillet andre steder. Men vi får ikke det for vores ting, som man kan få ned. Det gør vi ikke. Listersavne, altså vores kunstmuseum, det bliver bygget nu, men det har virket i mange år, og de har købt billeder ind. Og det er altså Lagtinget, der står bagved. Jeg ved ikke, hvor meget de har fået om året. 5.000 til at begynde med, og det bliver der ikke mange billeder ud af. Og så 10.000, og nogle gange har der altså ikke været noget et år. Og de billeder har altså ikke haft noget sted at hænge. Så de er blevet hængt på offentlige kontor og sygehuse, både i Torshavn og på bygderne og andre steder, hvor der er plads til den, telefonstationen og så videre. Men de kommer jo under taget nu. I år håber vi, museet er kommet lidt langt, og det bliver et godt lille museum. Jonsen Mikines var den første færøske maler, der blev virkelig kendt på vores side af Atlanten, og han regnes vel stadig for den største, selvom han ikke mere bor fast på øerne. Færøsk malerkunst eksisterede ikke før 1900, og det egentlige gennembrud kom med en udstilling i København i 1927, hvor Mikines debuterede. Ruth Schmidt har malet usædvanlige selvportrætter, dramatiske landskabsbilleder og følsomme blyantstegninger, især af sine børn. Helt selvlært, men med et stort talent, er Stefan Danielsen. Bag udsmykningen i kommuneskolens festsal i Torshavn finder vi et navn, som vi er vant til at regne til litteraturen, William Heine.